stykke mere til gå. Smag gruse! Op på dupperne! Jeg har drukket to fuldtjekker og en øl. Hoppa! Det er fandme noget med noget på det der. Noget med noget mere på. Man savner det sgu. Det gør man. Men det er jo ikke umuligt at smage på den igen. Vi laver en fullblown mini-dokumentar her på Tuben, fordi vi skal spille 6 steder på 5 forskellige dage i hele Danmark. Vi skal rundt og besøge en masse byer, vi skal rundt og sige hej til en masse studenter, skrive nogle huer, have det godt. Fejre studenterne her i 2023. Lad os komme til Svendborg. 3 timers køretur. Let's go! Kejler på vejen, mand. Så er vi fandme på Fyn, chat. Så er vi fandme på Fyn. Der er en lille time til vi er der, og altså en stille og rolig tur. Ikke så meget der. Det skulle lækkert nok bare lige sidde og høre noget god housemusik og chatte med på farten og sådan der. Det er død lækkert. Det er død lækkert. Og der er en trold af den her. Der er en, der skyder løb. Tusind tak. Vi ses derinde, boys. Gør vi. Altså at sige, Svendborg det er altså en af de fedeste steder, jeg har spillet indtil videre. Og Haderslev, det er faktisk, altså jeg føler i dag, det er en af de federe, for det tog jeg også på en aften, og det er Svendborg, hvilket var en af de craziest, vi har været på hele turen. Har vi det store rum? Nå for satan! Vi får sgu ikke bare lige pavillonen herinde. Jeg tror, vi havde arrangement her sidst, eller ikke det? Det var lavet konfirmation, tror jeg. Der var konfirmation dagen efter. Det er sgu da rigtigt. Nå, ja, okay. Langbordstemning. Ja, for helvede. Vi skal tage flere med. Jeg troede, de kom på de 22. Nej, det hvorfor har vi. Hvorfor har jeg gået og kæmpet med dem? Men det er jo med sukker. Ja, men så må man godt. Der er undtagelser. Okay, fair. Nævnerne begynder at komme på. Det var altså 2 uger siden, men sidst jeg spillede, er det ikke det, cirka? Jo. Godt og vel. Så man skal lige ned i rutinen igen. Man skal sgu lige vide, om man stadig kan. Jeg har godt nok øvet mig lidt derhjemme, så det er ikke fordi, jeg tænker, jeg er helt gebrokken. Og jeg har godt styr på sættet. Så Svendborg, det var vildt sidst. Og de studenter er jo nu. Så jeg kunne næsten ikke forestille mig, at det ikke blev lige så vildt. Det går nok en tirsdag, så der er stadig nogen, der ikke er blevet studeret endnu. Jeg tror faktisk, at alle bliver her i morgen onsdag. Men nu hvor de fleste har fået huer på, så skal folk ud og trykke den af. Så. Hvad så, Svendborg er tilbage! Jo, Team 6 er kravet! Hej, hej! Jeg kan se, at der er rigtig, rigtig mange flotte studenter her i aften. Har vi nogle blå hue? Nogle røde hue? Det er nice. God fest. Godt med studenter. Next up Haderslev. Klokken er 3, så hvis der er nogen tilbage her i dag på en tirsdag, folk bliver først student i morgen. Alle sammen, så alle sammen været igennem møllen. Så jeg kan sige, vi skal have en fest derinde, men dem der mødte op, og dem der stadig er der til klokken 3, I skal fandme bare have. Hvad så Haderslev, mand? Endelig kunne jeg fucking være her. Kæmpe skud ud, for jeg gider og bliver til klokken 3, mand. Det er fandme i orden, og lad os have en fucking fest! Lidt varme, fordi på grund af der er sommer. Også det var lidt imod mig, men vi havde en fest. De drenge, der var der, de havde det fucking fedt, og jeg havde det fucking fedt. Og det handler om at
bare spille for dem, der fucking er der. Og så bare give dem fucking gas. Og de der homies, der var foran. Jeg tror, de stod ikke og kiggede på en pige på det ene tidspunkt. De gav den bare gas. Så det var nice. Men jeg har hørt, der er der er en eksklusiv, ikke backstage, men forstage. Ude foran. Så lad os komme derhen. Alright, som den eneste klub, jeg nogensinde har set i Danmark, så har de en vildmarksbag udenfor, så folk de kan få for bølgen, men jeg så også lige hørt, at det var valgt at fjerne det fra i morgen, fordi folk gik ud fra klubben for at bade. Er det koldt, eller hvad? Er du smager bad? Hvordan kæmper du ikke, Jax? Så er helt under. Ned under med hovedet, Jax. Helt under. Kom nu. Nej, pisse i det. Nej. Kom ud. Kender du ikke ham? Hold kæft, mand. Hvordan en champ, mand. Ja, det er sgu da meget lækkert. Det er dejligt køligt, ikke? Hvorfor der ikke flere klubber, der har en spag? Hvor er for dårligt? Det burde være normaliseret, altså. Hold bølgen. Ikke nu. Prøv at høre, Jax. Det tager vi senere. Det er ikke første gang, du havde en klub, eller? Jeg har set dig ind. Jeg har set dig stå inde bag den pult før. Jeg har været ikke engang før, det var sindssygt. Men det var ikke officielt. Ja, det var bare lige på hyggen. Ja, jeg synes nok, jeg har set dig derinde før. Skal vi hoppe i, eller hvad? Så lige et par drenge i hot top. Det er jo Twitch-metaen, det her. Det er det. Jeg tror, jeg skal nok være med jer. Riz 21. Riz 21? Ja tak. Skal jeg lige sådan i gang. Det var fandme varmt der foran, mand. Jeg skal i byen i morgen igen. Jeg synes, der er ikke nogen klubber, der kan holde fast med aircondition her om sommeren. Nej, der er ikke. Man skal sådan her ude foran. Nå, vi ses. God aften, og tillykke med hurene. Tak. God tur hjem, Jax. Kom godt hjem. Jeg får 2 tajakkespud. Lækkert. Det er sådan en dokumentar om mig og mit liv, fordi jeg er så vigtig. Du er den nye Elvira Pitski. Ja. Følg med. Det er ret aggressivt vloggenkamera, det her. Okay. Er du glad? Ja. Vi spiller med Doja i aften. Spiller nice. Inden da skal vi ud og spise. Vi har reserveret bord på Kød hen i København. Og mig og tour manager Fred, vi har lige begge vores ladies med. Jeg glæder mig fandme til i dag. Der er stort set udsolgt på alle bruger, har jeg set inde på deres story inde på Doja. Det er fandme lige. Vi skal have en fest i aften. Og Fæv har købt bord i aften, så han har sgu bord lige bag pulten. Jeg skal være der en halvanden time før, fordi jeg har sagt ja til noget beerpong-turnering af en art. Meet and greet. Det lyder grineren, så det gør vi. Står der kød dernede? Ja. Det er godt ud af aftenskat. Tak, skat. Hvad sagde du? Pokémon butik. Grinerne. Der var så stor biler. Ej, var der meget mad. Ja. Jeg er glad, Krav. Er du glad? Mad i maven. Ja. Du kan få helt. Skal vi have noget bernæs? Ja, det skal jeg. Jeg kan nok sige, at efter en god omgang vinmenu på kød, så har jeg fået en lille skid på. Så skal vi hen på... Var der ikke noget med, at du kendte ind på en cocktailbar? Åh. Så skal vi lige hen og smage. Lige den her, den første. Vi er videre på cocktails. House og disco. Klokken er 23, så vi har lige en time inden, til vi skal ind på Doja. Hvad sagde du? Der har vi sgu lige et par gutter.
Hvor er jeg så? Fucking kamera, mand. Se vi hurene. Tak. Det er kæft, mand. Ja, kæft, mand. Er, det, er, du derinde? Er du derinde, Dal? Dal. Dal. Fuck you. Det er bordkø. Der er god kø i dag. Ja, den er god. Der er god smæk på. Jeg tror, der er nogle rimelig heftige mennesker derinde. Jeg så også et bord. Hvem har stort bord i aften? Vi er det største bord. Men de har endnu større bord end hele klasse. De har rundbord. 30 mennesker på et bord. Så er der også der største på 6. Vi er ikke 30 mennesker. Vi er 6. 6 er vi så. Klokken 00, der skal vi blive på en turnering. Så jeg skal lige nå lige at blive lidt halvlig, inden jeg skal nå at turnere mod folk. Så bliver du fuld igen. Men det var ikke meningen, at skulle blive stiv i dag, men det skete. Jeg skal herud. Vi ses. Hej. Hej, er du Jackstyle? Er du? Er du? Det er ikke hurtigt. Jeg synes, jeg så dig bare i forhold til, er det Jackstyle? Det er dig. Ja, selvfølgelig aften. Men er du DJ også? Ja, selvfølgelig aften. Nej, hvor vildt! Ja. Nej. Tak for fuld. Hvad så, man? Hvor er pisse med at finde ud? Jo da. Jaksta! Så gutter, stryk med hunden! Tak, tak. Det er fandme fedt, det der, vi gjorde med psykoterapi, faktisk. Tak for det, bro. Ja, jeg er selv skidt som en is, og sådan der. Jeg ved, hvor meget det gavner. Ja, det er fandme. Jeg kan hjælpe. Ja, selvfølgelig. Tak. Homie. Ja, vi skal højt. Billedet. Skal du med på? Ja, jeg skal fandme med. Vi skal spille beerpong. En mod en. Dagen er vundet en konkurrence, så skal vi køre nye kopper. Fuldstændig hardcore IPA-energi her. Jeg kan sige, at jeg er helt stejf på vinen lige nu, så det er vi kører god stemning. Så hvem er den sundhedsansvarlige, der har sat mig til at tre øl i et spil beerpong alene? Der er bare nogen, der rigtig gerne vil have, at jeg ikke så dårlig i det aften, det er helt sikkert. Er det ikke en trickshot, der var på bryggen? Jo, det er. Det er Trisha, hvis vi lukker for øjnene. Nej, hvor fuck. Fik du ikke på video? Det er to. Nej, jeg lukker øjnene, Ja, så det er to. Du skal drikke to. Altså, dobbelt. Fordi den bouncer også. Ja. Det er fire. Jeg vinder. Det gør de ikke. Rul nu, der er ikke spørg. Åh, så smukt det der. Live all you can. It's a mistake. Live not to. Ja, se, så smukt det der. Okay, jeg har ikke sagt, det var så heller. Nej, det er fucking smukt, det der. Hvad er du crazy, man? I døde. Ej, gå væk. Alright, vi er i gang med at... Jeg fik lige en idé. Det er for at vide, der er fuldstændig proppet udenfor. Der er fuldt hus i aften. Jeg spiller nu af i 45 minutter. Men jeg ved, der er god stemning. Jeg er også lidt fuld. Der er ikke nogen grund til at give folk en endnu federe aften. Vi skal spille 45 minutter. Men mig og Fred, vi har snakket om, at vi måske skal spille noget back-to-back. Kører lidt længere hen på natten, så jeg lige gang med at lave det sidste finjustænk af TUSB-stænk. Det bliver godt. Yo, Dosh af København! Freestyle bliver Jax, og vi skal have fucking fest i aften. Er vi klar? Der var fandme smæk på ind på Dorsje, mand. Hold nu fucking kæft. Hvad skal jeg sige? Fuck, det var i år, det der. København kan fandme godt finde ud af noget. Der var fandme god stemning. Der var så mange fucking homies og boys i går. Også, du ved, bare noget så småt. Det er sådan noget, der betyder rigtig meget for en. Især når man sådan er så ny på bloggen, og man er ude og give en gas. En ting er, at man godt kan føle, at man er fucking det shit, fordi man er en kæmpe streamer eller YouTuber eller et andet, du ved, alle kender en. Men når det kommer til noget som en DJ, og det ligesom er et fag, og det er en sport i sig selv, og det er en sport, man ikke har været i gang med så lang tid, så er det bare fedt at få et skulderklap fra folk. Og det er det, sådan, om det er nogle erfarne typer, men der er nogen, der bare skal kigge på det der, og vide, det der det er svært at lave, det der du gør lige der. Det er fedt, det kan jeg respektere. Det er fucking nice. Fucking fed følelse.
du ved, at man lige får, du ved, du føler det godt i bedste, men du ved godt, at du ikke er den bedste. At du så lige får et skulderklap, hvor nogen lige recognizer, okay, det der du gør der, det kan jeg godt se, det er ikke bare noget, jeg kan gøre rigtigt. Det er fucking cool, det sætter jeg fandme pris på. Så kæft nogle homies i går. Så mod Aalborg igen, så er det surf i aften. Hvad der sker, det skal lige finde ud af, fordi hold kæft, jeg har ikke fået noget søvn i nat, stort set. Nu har jeg sovet 4-5 timer. Ja, og fra Haderslev af, der skulle jeg også op klokken 9 dagen efter, så der fik jeg også kun lige 2-3 timer. Så det er... Det er hårdt kost at være på studenterugen, mand. Det er fandme... Jeg sov mere i studenterugen, dengang jeg selv blev student. Men trøjen her, det var fra det nye tøjkollektion. Den havde jeg på i går, mand. Der var satme nogle fede vinkler og clips, hvor den bare så klasse ud. Den her, den er jeg så glad for. Skriger tekno. Jeg synes, det er tag med den her. Der er også design foran. Bagpå. Jeg synes, det er så cool med sådan noget tøj her. Og så er det nye kollektion her, at der er så meget forskelligt, fordi jeg har også gået lidt ud over min egen comfort zone i forhold til, hvad jeg selv synes, der er fedt. For jeg ved godt, det jeg synes, der er fedt, synes I måske ikke. Mange gange gør jeg ikke noget. Så der er nogle ting, I selv synes, der er fedt, du ved. Som for eksempel, jeg synes mere stort rygprint bagpå, det er rigeligt. Nogle vil også gerne have print både foran og bagved, du ved. Så alle de her idéer her og så videre, der er prøvet at købe det meget diverse med det nye tøj. Lad os komme ind mod hovedbanegården. Så er det mod toget til lufthavn. Har du fået en ny ven? Nej. Katten gider hende ikke. Katten er væk fra det. Jamen. Sød kat. Hold da kæft, så er vi... Fred, hvad... Kan du lige være i tilstanden her på surf? Hvor vi spiller i aften? Ja, det bliver stygt. Det bliver stygt. Hvad er det, vi har her foran os? Fire røgkanoner. Hele vejen ned. Bas. Masser af bøn. Så lige med 5 laser op loftet. Det er simpelthen for crazy det her. Jeg har simpelthen valgt os, så alle de penge jeg har fået for at spille her. Alle de penge jeg har valgt at fået for at spille her, bare sagde fuck det, vi brænder hele året af på fucking lyd, laser og kæmpe stemning og energi. Så vi har fået 2 18 tommer bundkasser i hver side. Vi har fået Hans Henning, ham der lavede det der jackskilt, som I måske ser på stream. Han kommer forbi og sætter laser op også, fordi han kommer til at bestille 4 stykker. Så og dem har han programmeret hjemmefra med en mulig lysstyring. Så jeg tør godt at sige, at det her bliver gadens vildeste studenterfest i år. Hvad er der skal ske i dag, Hans? Hvad siger du? Hvad skal der ske i dag? Hvad er du gerne med at lave? Jamen, Horsens Korskole kommer senere, og de skal synge en, Mozart-serenade fra klokken 11 til klokken 12, og så regner med, at vi skal måske også have et glas saft. Okay. Vi rykker den her klub. Og der skal man læse til. Ja, vi rykker den her klub i smadder. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Fuldstændig i smadder. Vi er nødt til at booke en håndfuld håndværker, der kommer i morgen og samler dem igen. Sådan er det. Og så kommer der en eller anden youngster DJ, der hedder noget med Jakob. Med Jakob? Er det DJ Guldkabel? Det er
og spiller frasorterede plader. Det var Hans Henning, der lavede det der jackskill der, så og gav mig laser og haser, jeg ved ikke hvad. Nu har du bare lige købt 4 ekstra laser for sjov. Det er det, der sker, når man er et barn med voksne penge. Hold da magle. Så er Jaxi faktisk lige kukket. Fuck, jeg kunne lide det så. Hvad? Jeg kunne lide det så. Jaxi så. Det brænder. Du brænder ikke med. Det er fandeme livet, det her. Du er klar til at surfe i aften også. Så er lillemor klar til at køre mig ind i byen, hva'? For kæft, mand, hvor jeg er bare moragtig. Er du det? Jeg skal rigtig køre ind i byen. Vi ses, skat. Elsker mig. Michigan. Michigan. Elsker dig. Held og lykke. Det er en ting om bag os. Du må skrive, hvordan det går. Det skal jeg gøre. Det er fandme ikke møg i lys, der er her. Hvor stille den er her. Sådan der. Det er fandme en 15-punktsvending, der vinder det der. I aften gik ikke lige helt som vi havde håbet eller forventet. Vi havde jo jeg booket min kammerat Kasper, der lige kørt der. Han har sådan et mobildiskotek i Aalborg. Foxy Beat hedder det. Og der havde jeg spurgt, om han ikke fordi jeg får selvfølgelig penge, når jeg er ude at spille, og jeg tænkte sådan, okay, det er fuck det. Det er, jeg har spillet på surf 2 gange før, det her er det tredje gang, jeg spiller. Det er også den sidste gang ifølge turplanen, så jeg tænkte, nu giver den gas, og det er Aalborg, du ved, det er min hjemby. Så vil jeg give den fandme gas. Så jeg får ham til at levere en masse god lyd. Jeg får Hans Henning, som stod for lyset derinde, til at pimpe op med det, han har programmeret det alle mulige hjemmefra. Der har været mega meget forberedelse til det her. Men det falder hele til jorden på dagen, fordi at ærligt snak, der kom ikke særlig mange, og det er sådan, det er. Der kom rigtig mange af mine kammerater. Vi var godt holdt deroppe, så vi havde en fed aften. Men der kom ikke så mange gæster. Og det er bare sådan, der er nogle gange. Her kan det være en dårlig dag. Nu er det studenterugen, du ved. Så sådan, det er også derfor, man holder åben på en torsdag i Aalborg. Det er fordi, der er studenterugen. Men studenterugen er bare ikke helt det samme mere, som det var engang. Fordi at corona, folk er længere tid til fester og sådan noget der. Privatfester og sådan noget der. Så jeg siger, det her det nok har været den strammeste den uge her. Haderslev, der var også sådan lidt. Der var heller ikke ligefrem proppet der. Men der var alligevel nogle homies, der holdt ud, og de havde det sjovt og sådan der. Så det var egentlig en god nok fest. Men i dag, den skulle sultes op for slap, fordi der var slet ikke nogen fest, da vi kom. Og der kom der heller aldrig. Og folk, de gik ind, kiggede mærkeligt rundt, der var ikke nogen mennesker, så gik de ind. Og det er the name of the game. Og jeg tænkte med den video her med studenterugen og alting, så vil jeg også bare lige sådan snakke lidt om... snakke lidt real talk, fordi at
hele det DJ-projekt er noget, jeg kaster mig ud i, så du kan ikke, jeg kan ikke regne med eller forvente, at der er fuldt hus hver gang, og det er der bestemt heller ikke. Nogle gange får man en fucking kongefest, dårsjæk over, fucking sindssygt. Så du ved, at komme hen til sådan noget her i dag, du ved, det er sådan lidt, det er lidt mavepuster. Men det går op og ned i showbiz, og har man en virksomhed, eller har man bare ting generelt, noget du gør her i livet, så er der bare altid kommet en dårlig periode, eller der vil altid komme en dårlig dag, eller et eller andet. Men det er ikke noget, der skal slå en ud. Jeg skal bare op og forberede mig til i morgen, til en endnu federe fest. Jeg skal til Herning i morgen. De har en... Herning har en fucking... Herning har en fucking fed klub. Så jeg er slet ikke nervøs for, at den bliver fucking nice i morgen. Og der kommer også langvejs fra, du ved, det er en fredag. Og der har folk skal også til dimension i morgen, så du ved, klokken 9, der skal folk stå klar. Så det er måske klar for, at ikke tage i byen eller købe bord og sådan noget der. Jeg har været til min kusines kilde i dag, så det har været fucking nice. Lige fået noget god mad, hygget mig. Karo er stadig i fuld sving med at få lavet sygeplejestudie, lektier og alt muligt andet lige. Fred han er allerede i bilen, den står til ladning. I dag er det Herning. Jeg håber på en langt bedre dag i dag. Fordi i går var godt nok ikke den succes, som man havde håbet på. Men jeg har fået mange beskeder fra folk fra Herning af, der er klar til at komme og spille og sådan noget der. Så du ved, jeg tror også, det er fordi, måske jeg har spillet allerede to gange i Aalborg inden for de sidste to måneder. Så jeg føler, at dem, der gerne vil komme og se showet, de har været der. Jeg har også spillet til karneval, og jeg har spillet til Hjælp Marked, så der er rigtig mange fra Aalborg-området, der allerede har hørt mig spille, så du ved. Det kan være, de er mættet, kan man sige. Hvor at dem fra Herning af, de har ikke hørt det. Så lad os håbe på en succes der. Er klar til en bedre dag i dag? Yes. Men lad os komme til Herning. Vi har en god lille 2 timers køretur foran os. Det er Mark. Hej Mark, det er Frederik. Hej. Vi kommer dernede i baggården lige om 4 minutter, vi er lidt tidligt på. Okay, det er ordentligt. Jeg kommer op til. Perfekt, tak skal du have. Hej. Hej. Nej. Det er da lækker backstage, det her. Det er også lige, vi har renoveret den lige her for et halvt år siden. Der er sgu læderstolene, så er Fred tilfreds. Det er fandme kvalitet. Jeg synes godt nok, der er svingende standarder sådan i baglokalet. Nogle gange så får man bare den lærer. Ja. De kører sgu en helt god snack i dag med cirka 1 kilo i rene snacks til 2 sultne gutter. Jeg fik at vide, at en af bartendernes lillebror eller et andet sjov var en stor fan af mig. Nu lyder lillebror som en, der er under 18, så jeg går ud fra en over 18, siden det er en magnumflaske, jeg skal se den her. Nå, den er top! Ung spiller. Den er hyggelig godt. Jeg laver den helt store her. Det er det. Jeg kan godt finde ud af at lave en god signing, når det er på et stort placement. Når det er små, ser det ikke så godt ud. Vi får også en kamera forbi. Der var en, der skrev, hun skal vise her. Altså, det her, det er næsten noget af det, jeg synes, der er det bedste stemning. Også, du ved, det fedeste, jeg ligesom har mulighed for at give det. Men han skriver her, at hey Jacob, i lang tid har jeg været stor fan af dig, jeg fulgte dig siden starten af din karriere. I dag kommer du forbi Herning og skal spille, og vil lige spørge, om der kunne være mulighed for at møde dig på Einstein. Det kunne være fucking fedt for mig, og du vil gøre mine aftener, mange aftener i fremtiden fantastiske, eller magiske. Så hvis du vil gøre en anden Jacob glad, så skulle det være fucking fedt. Det er fucking god stemning, det der. Og et eller andet sted, du ved. Det kan godt være, at Black Backstage lyder mega glamorøst og sådan der, men når man er på en klub derude, så kommer man bare lige en time før og hygger lidt, du ved, så er der lige en eller anden homie, der bare har lyst til at sige hej og lige få sig et glas, inden man skal op og have en god fest. Det er fucking god stemning. Især når man kommer ud de her helt små steder, eller helt små, du ved, men når man ikke er i Aalborg, eller når man du ved, ikke er til festivaler, men du ved, man er bare med ude og hygge sig til lidt mere lokale steder, så synes jeg bare, det er nice. Og bare lige at kunne give de helt hardcore, de helt hardcore følge dem, der har stået i lang tid og så videre, lige en fed ekstra oplevelse. Hej og velkommen til Mesteri! Dit online casino! Jeg føler, at det er forkert vej, at jeg skal snore. Det er løgn! Hej! Det er løgn! Nej. Det er rigtigt! Det er rigtigt! Man skal løbe jo derhjemme jo. Ja. En kan cola. Jeg skal være zero. En kan cola. Hold mit kamera. Fucking you are Fred. Okay. Okay.
Der var lige et forslag, hvis man går op i pulsen, så... Herning er ved ude! Vi tager det ikke, så vi skal have nemlig få til os, når vi kører! Every time they hear this sound, their feet come out. Their feet come out. Den til bare Herning. Du har en fucking fornøjelse det her. Så har du Østerbro i morgen. The Bronx. Så må vi se om de kan leve op til Herning. Det må vi se. Det må vi se. Det bliver godt. Det bliver godt. Så har Det er jo ikke for sjov det her. Jeg prøver. Hvis jeg skulle ikke have hunden med på turen, så bare lige gå hos manden. Nå, sig hej. Skal du sjov? Skal du være sjov? Jeg vil bare gerne have tænkt dig. Der er kraftedeme med nogen, der er skidt på min bil, mand. Dumme fugl, der har haft spist havregård til morgenmad. Det kan man altså respektere en natklub, der har lokation lige ved siden af en ladestander. Ja. Så mener man det altså seriøst. Det er... Altså, jeg synes, jeg har været her i Holstebro før, ikke også? Jeg har været her i Holstebro før, jeg synes godt nok, det er sådan et af de mere lidt nøjere steder, for der er den her store parkeringsplads her, hvor folk lige bare er lidt stive og sådan noget. Hvad fuck sker der her? Jeg ved ikke, om de råber også. Han sidder på sådan en anden cykel. Jeg tror, der er nogen, der driller en eller anden gammel mand. Fuck. Vi er klar. Åh, Jack! Vi ses sgu da ses derinde, mand. På East. East End. Vi ses sgu da. East. Ja, der er mødepligt. Så for fæsten, hold til brug, og I klarer sig med Jack Day! Og jeg vil sige, det gik faktisk helt bedre end første gang jeg var her. Og det gik også meget bedre end forventet. Der var ikke, jeg tror max der var 5 mennesker med klubben, da vi kom. Vi kom lige en time før. Så at vi endte med stort set at få i hvert fald halvdelen af klubben pakket. Taget betragtning af, at Jamilian stod og spillede lige med siden af. Det er fandme pænt. Og altså, Jamilian er en af de største artister i hele Danmark. En af de mest streamede. Jeg kommer her uden noget musik endnu. Kommer, men jeg synes godt, det er alligevel ret fornuftigt fremmøde, at folk de har valgt at være der alligevel. Kæmpe skud. Studenten, den har godt nok været... Den har været sindssyg. Der har været ups and downs, men jeg tænker også, at eftersom vi kører den her slags video, det her format her, så er det også bare med at få alle aspekter af det. Det går op, det går ned. Nogle gange går det godt, andre gange går det ikke så godt, og that's the real life of being a DJ. Du har sgu ikke fyldt hver gang. Det er der nok nogen, der har, men og det kommer nok også en dag. Det er det, man kæmper for. Det er det, man gerne vil have. Så man må sgu bare arbejde hårdt, og så må man sgu give en gas hver gang. Og det var en fucking fornøjelse. Holstebro, I gjorde det fucking godt. Og tusind tak til alle de steder, der har valgt at booke mig hele siden april måned. Men også tak til alle jer, der har valgt at booke mig her i studenterugen. Det var en fornøjelse. Jeg har været glad. Nu hedder det et par festivaler her de kommende par dage osv. Så nu skal jeg også ud og buller lidt i åben himmel. Og det glæder mig til. Så skal vi skal skaffe nogle flere telscener. Vi elsker telscener. Der er plads til masser af laser og lys. Så det er en kæmpe fornøjelse. Og husk nu, alle mine socials de står nede under. Jeg håber, I kunne lide den her type video her. Hvis I godt kunne tænke mig at booke mig.
hvis I godt kunne tænke mig at booke mig. Tak. Ja, hvis I kunne tænke jer, det ved jeg ikke om I kan, hvis I kunne det, hvis I godt kunne tænke jer at booke mig, så booking@jackstyle.dk. Skriv en mail dertil, og så find ud af noget. Hyggefest, klub, whatever you would like to be, whatever you would like it to be. Så, så finder vi ud af noget. Min manager, han har godt styr på det. Og så er jeg sgu ikke, om der er så meget mere at sige. Der dropper snart nyt tøj. Antisem kører stadig rigtig gode priser, så hvis I hopper ind på antisem.dk lige nu, så er der i hvert fald 50% rabat på stort set det hele. Vi er i gang med at tømme ud af lageret, så hop derind og tjek det ud. Og hvis I har set til enden her, skriv lige en kommentar med nedenunder. Hvad skal I skrive? Skriv smæk på med store fede bogstaver ned i kommentarfeltet, hvis I kommer så langt her i vloggen. Dokumentaren, whatever man vil kalde det. Det er ups and downs, det er meget reelt version af vloggen den her gang, så jeg håber I nød det. Kan I godt lide den her type video, så smid et kæmpe like og gerne en kommentar om hvad I synes. Og ses vi forhåbentlig resten af sommeren. Okay.